Velkommen til Yes Plus. Mit navn er Uffe, og i dag skal vi snakke lidt og teste lidt omkring et hægeprodukt. Barstolen hedder Barstolen. Stolen er en hægestol og er designet af Key Welling og Hæge, og er jo en del af storsælgeren fra Hæge i serien About Chair. Udsynsmæssigt er det jo en stol, som er ganske nydelig og pæn. Halvhøj ryg, så du lige får en lille smule lænestøtte. Men ellers en rigtig pæn stol, som jo i designet er forholdsvis neutralt, men stadigvæk moderne. Jeg synes, den kan anvendes rigtig mange steder, og det er også derfor, den er solgt så meget. Både hjem privat i køkkenet, den kan stå i uddannelsesmiljøer, og den kan stå også i erhvervsindretning. Det, der er så fint ved stolen, er jo, at på erhvervssiden, at vi får flere og flere af de her lidt uformelle mødezoner, hvor vi også gerne vil stå og holde nogle uformelle møder. Mangler man da en prisvenlig stol, som kan stå, så er det her et glimrende alternativ. Med hensyn til stolens opbygning, så fås den både med træben og med stålstel. Den kommer i to forskellige højder, det vil sige sædehøjder. Enten en 64 eller her 75, så den passer til den bordhøjde, man anvender. Den fås i en startpris, hvor skallen bare er i plast, og den kommer i 15 forskellige farver. Og ellers så kan den her ligesom her fuldpolstres, og det kan være alt forskellige tekstil, som Hæge anvender. Her står den i et remix stof, som jo gør den ganske flad og helt naturlig. Rent designmæssigt, hvis den skal have en karakter, så vil jeg give den 3 ud af 5. Og det vil jeg på grund af, at den er ikke noget, der er designvidunder. Det er en ganske, ganske fin stol til prisen, som ikke skiller sig ud. Selve stolen er super nem at gå rundt på. Den er ikke specielt tung. Den kan løftes af både store og små. Så den er nem at trække til, hvis man skal bruge den. Der er ikke kælet vildt meget for size-slutningerne. Her er det bare 4 skruer, der er skruet op i skallen. Der er ikke gjort noget for at skjule skruerne. Og igen bare nogle svejsninger, som ikke indikerer vildt meget, meget kvalitet. På en skala fra 1 til 5 på kvalitet vil jeg også give stolen 3. Det er som sagt en stol, der nok skal stå distancen til erhvervsbrug. Generelt ved stole, så kan man altid kigge hernede under på selve fodafslutningen. Hvad for et gulv skal den stå på? Står den på et trægulv, som vi har her, så ville det være rigtig fint, at der har været en afslutning med filt på. Står den på et tæppe, så er det rigtig fint bare at have med en plastafslutning. Overordnet set vil jeg give stolen 3 ud af 5, og det vil jeg på de parametre, som jeg har nævnt. Pris, kvalitet og design hænger rigtig, rigtig fint sammen. Den her barstol kan du selvfølgelig købe på www.jensenplus.dk.